Hvem vil du gerne være? Jeg vil gerne være professionel kunstgøjnløber. Jeg vil gerne i militæret. En bankdirektør. Ser du reality tv? Ja. Vil du hellere sidde og se Paradise Hotel eller lignende frem for tv? Ja. Ja. Har du Facebook eller andre sociale medier? Ja. Tror du, reality påvirker dig? Ja, fordi man får sådan en falsk sådan tanke om hverdagen. Hvor meget betyder likes for dig fra 1 til 10? 8, 7, 9, 5 til 7, 6, 7. Sætter reality deltager nye idealer for ungdommen? Ja. Jeg synes, der bliver sat ned på os. Ja, altså det var meningen, det skal være et forbillede, men det er jo et dårligt forbillede. Ja. Går du op i, hvordan andre opfatter dig? Altså, jeg går ret meget op i min udseende. Ja. Er du den samme person på de sociale medier, som du er i virkeligheden? Til tider ikke. Nej.